I dag det er din hårdeste form, som jeg har set. Vi fyldt på og sådan nogle ting. Musklerne det ser mere fyldig ud, og du er blevet en tand hårdere, end det du plejer. Han der, ikke? Det får hjerneblødning sådan der. Machine er 10 dage ude for hans konkurrence i Prag, og så ugen efter, han skal til Finland og stille op til hans sidste show. Jeg beklager, jeg ser lidt alvorlig ud i dag. Jeg har haft en lidt hård dag, men alligevel altså, jeg tog mig sammen for at lave det her episode til jer. Fordi næste 2 uger, altså, jeg er ude at rejse, og vi skal stille op til 2 stævner. En af de største stævner i verden, Rumænien. Pro Qualifier og Pro Show, som der er rigtig, rigtig mange stjerner i verden, de kommer til den konkurrence. Samson Dauder, Behrouz Tabani, Carlos, Classic Physique Wesley, alle de mennesker, de kommer til at stille op i Rumænien, og det er pisse fedt. I Classic Physique Georgian, så jeg stiller op, som der allerede er 16 deltagere, og jeg tror 10 af dem, de er olympianer. Så det bliver en kæmpe show for os, og det er så sjovt at stille sig ved siden af de mennesker. Vi har gjort vores bedste, mine atleter, de er kæmpe klar. Peter, han ser vanvittig ud, og han skal stille op i pro-qualifieren i Rumænien. Vi rejser allerede her på onsdag, det vil sige i morgen. Jeg gjorde mit bedste for, du ved, ikke så meget op som muligt af konkurrencerne, og bare selve peak-weekenden, hvordan tingene det ser ud. Lad os lige sige, tage Machine igen min sindssyge træning og se på hans form, så jeg kan lave planer til ham. En plan kan holde 2 dage, nogle gange en plan kan holde 3 dage, fordi altså, kroppen kører sådan der. Nogle gange han bliver tømt for meget ude, jeg bliver nødt til at fylde ham op igen, for at man ikke tæpper masse. Og nogle gange også, man skal lige presse kroppen for til at fat i fedtlæren. Og så skal man samtidig med de tunge vægt og alt muligt andet, man skal holde på muskelmassen og sørge for, at man syner endnu større. Altså det er det, man kalder size, ikke? Og muskelkvalitet. Lad os gå, venner. Jeg gjorde mit bedste. Det kan godt være, at jeg kommer til, ikke til at snakke så meget og tæve lige Jonas igennem, men men let's go. How are you, Machine? I'm very good, man. How are you? Godt. Alt vel? Alt er vel. Alt er rigtig vel. Perfekt. Hvordan var formen her til morgen? Uha, meget stram. Laveste vægt, faktisk. Laveste vægt, faktisk. 99-1. What is this? I'm sorry. Machine, vi har 10 dage tilbage til at bringe next level 2.0 maskine, lavere fedtprocent og mere tight krop og mere føl og blæs på kroppen. Vi skal køre en anden strategi den her gang. Det vi gjorde, vi skal bare, altså lige om det i dag, jeg formtjekker maskinen, og jeg siger, at hvad hans krop mangler. Jeg synes, vi mangler lige 5-7% af hans ryg tilbage, ellers formen der ser super tight ud. Jeg har taget din beslutning, uden at have set hans krop. Uden at have set hans krop, at jeg skal lave en kostplan, som er lidt mere stabil. Den kostplan det er ekstra hård, det er fordi der er mindre fedt i, men der er meget lidt kulhydrat i. Men på alle måltider, man får en lille smule kulhydrat, som faktisk det gjorde kroppen mere træt og presset, end at køre på proteinofedt. Jeg glæder mig til at se hans form og se, hvor tight han er, og hvor meget ryggen har givet sig siden i fredags. Men ellers, vi kører pool party, vi kører en sindssygt god træningsprogram, alt efter hvordan energien er. Ja. Energien er god i dag? Ja, det vil sige. Nå, men det er okay. Det er okay. Det er stadig lort, altså. Ja. Det er, hvor det kan være. Men heldigvis i dag, din humør er høj. Så det er jo det, du kører altid på hele tiden. Din skønne personlighed. Jeg er altid højt humør. Han der, ikke? Han kan få hjerneblødning sådan der. Jeg tænker på første øvelse, vi kan køre omvendt pull down. Ja. Hvordan lyder det? Meget godt. Mausen. Du var lige tæt på. You got me. Nå, men det var det, du sagde, du tænkte. Bro, det gik godt og skidt. Vi vandt vores klasse. Det gør vi tit. Og gik videre i overvågen og kom nummer 4 i overvågen, ikke? Så
Men kan man sige, i stedet for at grave os ned og ære os rigtig meget, så arbejder vi videre, fordi vi har et end goal, om at blive professionel, ikke? Så vi kan ikke bare dvæle i, hvad der er sket med, men en guldmedalje er en guldmedalje, og det tager vi med videre, bro. Det er stadig fedt nok, selvom det er bare pisse nemt. Jeg stod alene med en anden i klassen, så det var mere sådan en walk in the park, men vi har lært af vores fejl, og vi fuckede vores carb op fuldstændig. Og det var lidt ærgerligt, at vi ikke peakede, som vi gerne ville. Det har vi taget med os videre til næste show, ikke? Så vi ved, at der er nogle ting, der ikke virker, og det har vi lært af, så det dropper vi til næste gang. En oplevelse rigere og mere erfarne, mere klog på, hvad der virker til næste gang, det glæder jeg mig til. Så vi har 9 dage til Rumænien. Prag. Jeg tror gang på gang, jeg lærer lidt mere om maskins krop. Hans krop er så anderledes. Jeg tror, at maskins hverdag, det skal være ligesom han skal gå til træning. Der er ikke noget, der skal gå ned, og der er ikke noget, der skal gå op på hans krop. Det der op- og nedture, i kroppen, det gjorde, at tingene det bliver sådan satsagtigt. Hvis der er et eller andet, der køres op og ned. Jeg tror, det er de dage, vi har lært, at maskins krop, det fungerer ligesom i dag. Hvordan hans dag har været til i dag. Så det er derfor, jeg prøver lige at lave en ny plan til ham. Som vi siger, okay, vi holder den plan hele vejen til 4 dage før konkurrence. Jeg laver en fuldstændig hjernedød følge op på ham. Og så bagefter kører han den ned igen stabilt til den plan, som jeg laver i dag. Og så sådan, der krydser han ind i konkurrencen som en helt almindelig hverdagstræning. Chest day. Det er i hvert fald det jeg har tænkt mig. Og så selvfølgelig, vi tæller lidt sammen med, om vi er gode til at tælle sammen. Ja. Vi laver god pingpong. Det er helt rigtigt. Jeg tror også faktisk, at min krop fungerer sådan der. Vi skal gøre, som vi altid gør. Det, vi har leget med for meget, tror jeg, er salt og væske. Og det er det, vi skal lade være med at pille ved. Salt og væske skal bare være som om, at jeg havde en fucking hverdag, hvor jeg drikker 5 liter, og jeg salter min mad, som jeg har lyst til. Vi skal bare vide, at det her det gør jeg, og det her det salter jeg. Og så kan man sige, carbs og fedt og alt andet, det må gerne blive skru. Det må du gerne skrue dig ud af på. Så længe der salt og væske bare er normalt. Du ved. Grunden til ligesom man skal køre lidt sæt, lad mig lige fortælle. Ja. Der er en ting, man skal huske, at kroppen har ikke noget bremset. Altså det vil sige, at du ikke kan bremse kroppen lige pludselig. Kroppen har sit eget liv. Altså du kan bare kun gøre dit bedste for at få det bedste ud af det. Altså selv tidligere Olympia, der fejlede. Altså vi kan sige, at altså, Andrew Jackson, det bliver nummer 5 til prejudging, han kom ind. Han lignede pis. Han har haft 2 liter viske i hans ryg. Som selvfølgelig 24 timer efter, der bliver fjernet. Sådan nogle ting, man kan ikke gøre noget ved. Altså, du skal bare sørge for at lære at kende din krop, og så sige, hvad det fungerer. Og håbe på, at det sker i den dag. Fordi nogle gange pressen er så meget, altså selv på konkurrencedagen og på indvejning og alt det der turbulenseture, lige pludselig man skal skifte, man skal sove i en anden sted, og man skal spise på en bestemt måde og sådan nogle ting. Det gjorde det, at man kommer aldrig til at ramme 100%. Selv Wesley, som har ramt 100% i Spanien, han kunne ikke peak i Olympia. Så det der at med peak week og hvordan det kroppen, det er jo ligesom nogle gange, det er lidt mere held. Hvis du har helden med dig, kan du godt ramme. Jeg har haft rigtig meget held at ramme 100% flere gange, men et par gange, og så det går lidt op og ned. Og det skal man tage med, og der er ikke nogen, der kan gøre det 100%. Der er ikke nogen. Har vi taget 2 sæt her? Nej, jeg har taget 1 tungt. Okay, 1 tungt. Tag lidt mere. Tag lidt mere. Okay. Og det her, det er en tips herfra. Hvis du har sådan en stor bælt, du kan bruge det som holder. Og så smager det her, drenge. Ja. Ja, peeps. Husk at få dit ind på MM Sports. Machine T. Det er det. Frederik Fuldhammer spørger, om I ikke kan vise noget recovery. Recovery? Det med krops recovery. Vi kører et sæt, jeg fortæller om det. Ewa, kom nu. 1, 2, 3, 6, 7. Ja. Ah, tak. Lige op. 1, 2, 3, 4, 5. Sidste. 6. En drop mere. 57. Lad os lige holde det i bunden. 1 sekund. 1, 2, 2 hurtigt.
One, two, thank you. Har godt sat derpå. Ja, det var sindssygt. I forhold til recovery, hvordan, hvad er det godt for recovery? For det første, det der med massage og kiropraktor og sådan nogle ting, er altid godt. Det er godt, at du kan finde en massør, som kan også en lille smule knække dig. Det der med massage er utrolig vigtigt, hvis du træner 5 gange kontinuerligt om ugen, og du har et formål med det. Fordi når du træner, så du nedbryder rigtig meget muskelmasse, og nogle gange du får rigtig mange myoser, hvis jeg siger det rigtigt, ind i din krop, nogle spændinger i din ryg, i din skulder, som skal løsnes op. Når det her myoser, det bliver for gammel, så det vil sige, når du har det der spændinger i lang tid, så det stopper blodcirkulation i det område, så bliver det sådan, så får du lidt sådan ondt i ryggen, ondt i her og der. Så det er altid bedst, at du løsner godt op, får en massør, som kan hjælpe dig igennem det her ting. Bare en gang hver en uge, tredje uge eller en gang om måneden, det er jo så fint. Altså, vi har en her, han hedder Niklas Dybdal. Han er en af de dygtigste på landsplan, han hjælper vores team. Han er en af dem, som er utrolig dygtig til at bruge hans krop, til at løsne din krop op. Det er ikke sådan, det er ikke så meget copying, og du ved, du skal lige sidde med 2 nåler og sådan nogle ting. Han virkelig, han bruger hans krop til, til at massere dig, giver dig et dybe massage. Men selve recoveryet er, for almindelige normale mennesker, som de ikke tager hjælpemidler, recoveryen, det vil være en god omgang aftensmad, fyldt med protein, kulhydrater, og sådan er fedt, mættet fedt og udmættet fedt. Og 8 timer søvn. Eller en 24 timer ekstra restdag. Jeg vil anbefale alle sammen dybe søvn. 8 timer, 7 timer dybe søvn. Og det vigtigste tips kommer nu, at du skal gå i seng før klokken 12. Før klokken 12. Det nyttes ikke noget at gå i seng klokken 3 om natten og sove til klokken 11 om morgenen. Ikke godt. Gå i seng en hel uge, før klokken 12, og sov til klokken 7 om morgenen, og så se, hvad der sker. Det sker et mirakel. Og have et bestemt tidspunkt at sove på altid. Så hvis i dag går du i seng klokken 11, gør det også i morgen. Sørg for overmorgen. Altså inden for en halv times ramme. Sørg for at lære din krop at kende det her rutine. Det er i hvert fald det, jeg ved, hvis det en eller anden kommer ind i mit hoved, jeg skal nok fyre den af. Men i dag er jeg ikke helt 100%. Jeg er lidt ved siden af mig selv i dag, så tilgiv mig. Jeg har givet en af mine klienter til Shreddy, for han er i gang med at slagte ham. Jeg siger, lad være med at dræbe ham. Det er analtræning. Hvis du skal have analtræning, book en tid hos Shreddy. Så I får den bare bagfra. Prøv lige at se. Han stønner, som om han har en eller anden form for... Kan I høre det? Anders, du lyder, som om du får den bagfra. Hvad sker der? Han er psykisk syg. Han kan godt lide at give folk smerter. Han tiger. Ja, et eller andet. Hvor meget det kryo er... jeg ved godt, du har prøvet det meget, og det er nogen, der hjælper dig med det. Som de har også gode priser og sådan noget. Ja. Hvordan ser det ud, det her kryo? Jamen altså, det foregår sådan der, at... Nu vil jeg sige, jeg er rigtig frossen, Penroy. Jeg kan slet ikke magte det der kolde vand. Så du ved, i en kryosauna, der får du samme effekt ud af at nedkøle kroppen, få det her varme, kulde behandling, som jo er godt for blodcirkulationen og restitution og alle de her ting. Og så slipper jeg for at blive pissevåd på den elektronisk. Så du kan prøve at få med, hvor den er elektronisk, og hvor det er det der røg. Det der kolde røg. Ja. Jeg har hørt om det faktisk, men jeg ved det ikke. Jeg har ikke så meget forstand på det, men jeg ved, at der er sket en episode for mig og Jonas, som han fik lidt inflation i kroppen, og vi skulle få kroppen til at altså restrukturere hurtigt. Jeg ved, at altså, selv en behandling, det laver et mirakel for ham. Fuldstændig, det var sindssygt det der. Så da jeg fik det her kryo og havde siddet infrarød sauna først, og blev gennemvarm, så kølte ned direkte efter til minus 7 grader. Åh, sindssygt. Ja. Jeg havde det for sindssygt dagen efter. Og jeg sov som en baby den nat. Jeg havde smerter natten forinden. Sov som en baby den nat. Er det dyrt, sådan nogle behandlinger, Jonas? Nej, jeg giver 500. Så det er en god pris for en omgang? Ja, god pris. Hvor tit anbefaler du det til folk? Altså normale mennesker, der træner måske de her 3-5 gange. Hvis vi siger 3-5 gange, så hver en uge. Hver tredje uge. Hver tredje uge. Okay, det vil jeg anbefale også. Ja, hver tredje uge er nok bedst. Sådan en omgang hver tredje uge, det vil gavne din krop. Hvem mindre du er loaded, ikke? Let's go.
hver dag efter træning. Hvis du er rich, så køb sådan en maskine og put den der hjem ind i stå efter træningen direkte jumping. Let's go, brother. Thank you, thank you. Copenhagen Gym, musikken er altid garanteret. Uanset hvor dårligt du har det, kommer du herind. Dakadakken, der får dig op at køre. Så har du lyst til bare at rykke vægt. Dino, han sørger for altid læse jeres spørgsmål højt til mig ind på vores YouTube-kanal. Så hvis I har spørgsmål, I kan bare fyre den af hernede i kommentarfelten. Og hver gang vi laver en ny YouTube, vi kigger på kommentarfelten. Dino læser det højt, og jeg skal nok svare. 3, 2, 8, 2, 8, 9, 10, tak. Thank you, thank you. Jeres håndlæg omkring en lifetime natural, som har trænet i 10 år, som har rundet i 30 år, som går med tanker om at begynde med at dosere, der ligner noget af det, som de kører som TRT i USA, 250-300 milligram test. Ja. Er det dumt at begynde at tænke på de baner, eller hvad er jeres mening? Hvis du i 30'erne, og du har aldrig nogensinde tært noget, så jeg synes, at du skal lade være. I 30'erne, din krop er moden og stadig stærk, og du har en velfunktioneret krop. Med mindre, du har testet din testosterontal igennem blodprøve, og den viser, at du har for lav testosteron i din krop, så vil jeg gerne anbefale det til dig. Men det der TRT, når du først kommer i gang med det og sådan nogle ting, i starten selvfølgelig det er sjovt, fordi du får en eller anden magisk styrke i din krop, som du er fuldstændig flyvende. Men efter en stykke tid, så selvfølgelig, altså, du har ikke den der wow-effekt mere, så automatisk tænker du på, at du skal skrue op for at have den der wow-effekt. Du får en eller anden form for afhængighed, så jeg synes, hvis du skal køre TRT, så skal du være plusfærre. Ikke i 30'erne. Det vil jeg ikke anbefale. Kom. 1. 2. 5. 6. 7. 8. Thank you. Det var faktisk den måde, du stod på, det 10 gange bedre. Det var fordi, jeg fik det ikke helt ned, så jeg stod bare på jorden. Det føles meget, men det føles meget godt. Er det ikke meget? Okay, man er ikke lige så stærk, men det føles meget godt. To. Tre. Fire. Fem. Two more. And one more. Thank you very much. Nice. Hans krop er varm. Fuldstændig. Tempoet er rigtig godt. Åh, kolde hænder. Det var ikke så godt. Lav fedtprocent, det gjorde det, at man fryser meget. Og det er det, Jonas, den der face er helt. Hans hul er totalt gennemsigtig. Han er helt fedtfærdig. Så det er normalt for kroppen, at altså fedt, det beskytter kroppen. Det giver også en eller anden form for varme til kroppen. Men når man er fedtfærdig, så fryser man. Hvad ser du? I øjeblikket, jeg tror, vi er nede på 7. Men 7 real, ikke det der. Hvis du spørger den der bodybuilder og sådan nogle ting, så de siger, at det der det er 5. Men det er 7 realt. Hey. Ja, jeg vil også sige 7-8. Ja, fordi at der er mange af dem, der de siger, hvis de får en lille smule mavemuskler, så de siger, at vi har 5 eller 3. Det er ikke realistisk. Det er jo løgn. Umuligt. Altså, jeg tror stadig, jeg har 6-pack på 15-16-17% fedt. Ja, det har du. Så sådan, du måler virkelig fedtprocenten, når du kigger fucking ned i lænden på folk, eller helt op i røven på folk, ikke? Ja. Siderne her, ja. Siderne, nederste lige her ryggen, under laksen. Og det var alt det gode mad, vi sidder og hygger sig, ikke? Nogle sjældne mennesker, de kan presse fedtprocenten ned på 5 og 4. Sjældne mennesker. Så det der, at man får, jeg tror mig og Jonas, vi kommer til at slå 6'er i fuldstændig hjernedød form. Hej bror, 2 sekunder.
Tobbe. Last one. Ja, tak. Nice. Sindssygt. Nice. Godt spørg. Væk den her over, bare kør det med kontrol, den er tilpas os. Ali, okay, det er jo et godt spørgsmål. Det tidspunkt, der vi træner på i øjeblikket, det passer ikke ind på hans diæt. Så hans schema, det passer ikke ind i vores schema, fordi han træner lidt. Han skal have 4 måltider, før han går til 3, han træner og sådan nogle ting. Så det er derfor, altså, vi træner, vi plejer at træne klokken 2. Han plejer at træne klokken 6, 7. Så det er bare lidt, det, i øjeblikket, det passer ikke, indtil vi kommer på off-season igen. Så I kommer til at se ham igen. Det er, hvor jeg skal være. Sikkert, helt sikkert. 8, thank you. Hold da op. Godt kørt, bror. Tak, bror. Kør noget bajs. Bajs, ja. Bajs. Ja, jeg kørte også lidt pullover i starten. Okay, det er ordentligt. Vi kører bajs. Vi har fået 5. To. Tre. Nu vil se hans teknik. I det her teknik, det er meget, meget vigtigt. Ligesom Jonas, selvom vægten er tung, han strækker fuldstændig op. Kom. Han strækker fuldstændig, og så samler han op. Det er det rigtige måde at køre på det. Alt det her ting, som du står her og bare laver det her, det virker ikke. Du er nødt til at strække musklen, hvis du vil gerne have, at musklen skal vokse. Så full range på biceps, altid. Det får musklen til at vokse meget, meget mere. Alle de her halvrepetitioner, med mindre du kører det i 21-metoden. Men hvis du skal køre den, for at din biceps skal vokse, så er du nødt til at have noget vægt på, som du der 80% af din styrke, og stræk maksimal, og samle skrys på toppen, og stræk igen. Når du råden, du siger, går du. Mashallah. Kører vi 6 med 4 plade, 3 med 3 plade og 4 med 2 plade. Okay. Det styrer du her. Ja. Den bliver vel lidt. Let's go, Johnson. Let's go, Johnson. Last one. Come on. Pump. 1. 2. Jeg hjælper dig op. Hold det på vej ned. Hold den i negativ. Ja tak. Ja tak, Johnson. Kom on. Last one. Thank you. Sindssyg kontakt. Ja. Hjernedød kontakt. Jeg fik varme. Det var dejligt. Ikke mine fingre. Min finger er stadig kold. I det her diæt, man kommer så tæt på hinanden. Altså, man får en eller anden speciel relation til hinanden, forstår mig ret. Man møder hinanden på opture og nedture, og hårde dag og god dag, og grineren dag og sure dag, og ked af dag, og vrede og alt muligt. Ja, så vi har været helt møllen igennem. Helt møllen igennem. Jeg svær bare den sidste uge her, hvor jeg boede hos dig og sådan noget der. Ja. Der var meget alt, altså, det var så fedt. Det er derfor, vi er gode, bror. Det er derfor, vi er fucking gode. Ja, 100%. Det bliver i off-season i slut november. Han kommer på reverse efter allerede 10 dage efter reversen. Vi laver en juletræning med Gustav. Ja. Julevindtræning. Kæmpe julepump. Ja, kæmpe julepump. Ej, jeg hader, når folk de kaster det her med skiverne. Jeg skal bare sætte den lidt stille og roligt. Det larmer sindssygt meget. Fuld hus. Okay. 4. 7. Stretch, stretch. 11. Sidste. 12. Vi tager ind med af. Come on, vi går til 6. 6. Langsom, langsom ned. Og langsom.
stretch, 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 stretch. Op igen. Op og squeeze langsomt. Fortsæt, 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 fortsæt. Wop, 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 wop. Thank you. Jeg har tabt håndtaget. Jeg fik ham til sved med bicepspump. Bicepspump. What the fuck? Man skal altid huske at rydde op. Så sæt skiverne på plads. Det er vigtigt. Det er utroligt flot lys der. Det er sindssygt flot lys der. Er det bare mig, eller du bliver et intern hårdere? Nej, det er ikke mig. Det er, du er blevet et intern hårdere. Ja. Jeg tror halvøven, det allerede er først begyndt at virke nu. Er du hjernedød? Fuldstændig flot. Den anden side. Utrolig flot. Utrolig flot. Jamen det er faktisk det er 100% som jeg forventede. Udover at du er kommet i bedre form på de her dage, fordi vi fyldt på og sådan nogle ting. Musklerne det siger mere fyldig ud, og du er blevet en tand hårdere end det du plejer. Eller to tand, hvis jeg kan se. Altså, du er i hvert fald 15-20% hårdere end det. Vi har set dig i sidste 3 uger, sidste 2 uger. I dag er det din hårdeste form, som jeg har set. Er du hjernedød? Stand der! Uff. Slap af, Heidi. Slap af, Heidi Tupan. Foran den Tupan. Du er så dygtig. Så jeg er virkelig glad for, at du skrev, at der kommer. Du er så fucking dygtig. Der kommer en ny plan, for den her plan, den er hård. Jeg ved det godt. Men det er fra i morgen, vi kører en plan, bare så du ved det. Jeg sender den lige nu. Altså, ja, som lige nu. Jeg kører jo så. Nå, venner. Tusind tak for episode 42. Altså, vi prøver på at få atleterne i endnu bedre form end sidste år. Vigtigst er, at de skal slå sig selv. For det første ost bagefter, de kan slå andre. Jeg vil bare sige, altså, mig og atleterne, vi har fuldstændig fælles mål. Og vi knokler, og vi gjorde vores bedste hver eneste dag for at opnå vores drøm. Om det bliver sidste konkurrence, det bliver det ikke, men uanset hvad, vi keep moving, og vi keep punching. Fordi hvis vi ikke bliver ved, så sker der ingenting. Man, that's fuck. Husk. Like, subscribe. Ellers. Vi ses i den næste. Ellers. Ikke nemmere, ja. Tak, Dino.